Ovenpå søndagens 0-0-kamp mod HB Køge knokler FC Fredericia i øjeblikket på træningsbanen for at blive klar til søndagens hjemmekamp mod Roskilde. Roskilde havde en god weekend og overraskede alle med en sejr på 2-1 over AC Horsens. Cheftræner Nikolaj Wahl ser dog ingen problemer mod Roskilde. Han mener, at FC Fredericia er et bedre hold end Roskilde, men alligevel skal FC Fredericia passe på. Roskilde, de kan nemlig overraske. Nikolaj Wahl, 0-0 mod HB Køge i søndags. Hvordan synes du, holdets indsats var? Indsatsen synes jeg, den var rigtig god. Altså, der var en god indstilling, og der var en god attitude hos spillerne. Og den plan, vi har lagt, den synes jeg langt hen ad vejen også har fungeret rigtig godt. Altså, vi vidste jo godt, at det var enormt svære betingelser, vi ville komme til at spille under, både i forhold til banen, men også i forhold til en svær modstander, som der har et meget aggressiv spillestil, og det gjorde jo, at vi til tider kom lidt under pres. Men sådan, ud over en enkelt redning til Jeppe, så synes jeg, at vi holder HB Køge rigtig godt for fad, og selv skaber vi jo nogle rigtig fine muligheder, specielt i anden halvleg. Så kampen synes jeg forløb fornuftigt. Vi vil selvfølgelig godt have haft 3 point, men en forårsåbner i HB Køge og 1 point med hjem, det synes jeg også er godkendt. Jeg snakkede med nogle af spillerne før her, de sagde, at banen den var ikke lige optimal nok. Nej, det var den ikke. Altså, det var det jo flere steder, at den ikke er så god på den her årstid, men altså, specielt i HB Køge var den faktisk i rigtig ringe stand. Og det gjorde selvfølgelig, at vores præmisser også blev lidt anderledes, så vi var også enige om, at det skulle være lidt mere direkte, og det skulle være uden for meget risiko. Og så bliver det selvfølgelig også lidt mere tilfældigheder, der kommer til at spille ind, men jeg synes alligevel, at vi efter et par gode angreb får spillet os frem til nogle rigtig gode muligheder. Og det var så ikke lige dagen, hvor vi udnyttede dem, men altså, vi kan håbe på, at som tiden den skrider frem, og vejret og badingerne bliver bedre også, så vil vi også begynde at ramme lidt flere muligheder. Næste kamp, det er mod Roskilde på søndag her på Mondiasa Park. De bankede af Horsens 2-1. Hvordan ser du FC's chancer der? Jamen, først og fremmest er vores chancer rigtig gode. Jeg har set Roskilde spille 4 gange her i opstarten, og det er blevet et rigtig godt hold. Det var det så egentlig også i efteråret, men det er blevet mere rutineret nu her hen over vinteren. Jesper Bække, Anders Møller Christensen er blevet der, og Jesper Bække er kommet til. Morten Berthold er kommet til også, og det er jo 3 spillere, som der har en enorm Superliga-erfaring til et forvejen rigtig rutineret hold. Så vi kommer til at møde et hold, som jeg vil betegne sådan lidt som et voksen fodboldhold. Altså, det vil sige, at de har ikke så mange unge spillere, der laver så mange fejl. De er meget rutinerede, de er meget eftertænksomme med de ting, som de gør. Og det er jo egentlig også derfor, de går op og har en god mulighed i Horsens, og ovenikøbet også tager imod den og vinder en sejr deroppe. Og det siger jo lidt om kvaliteten i holdet, at man kan tage til Horsens og vinde mod i forvejen rutineret Horsens hold også. Ikke? Så vi er ingen tvivl om, vi er meget opmærksomme på, at vi får en rigtig svær kamp i vente herude, men omvendt, vi har en meget ydmyg tilgang til tingene, så det er også vigtigt at have til de kampe her. Kampen mod FC Roskilde bliver spillet på Mondiasa Park på søndag, når klokken den bliver 15.